You already know Cocoa, Vanilla, and Naturel, but who will be the face of the new Arla Mini Strawberry? The contestants at the big audition all have one thing in common, the dream of becoming a star. Der er ikke noget hjemme hos os, der hedder nummer 2. Kig lige på mor, ikke, når jeg taler til dig. Jeg tror, jeg har en chance. Jeg tror, folk er trætte af babes og strutter. But what does it take to become an Arla Mini Star? Jeg tror, dommerne ligger vægt på personlighed og udstråling. Who is going to make it? Follow the hunt for the new Arla Mini Strawberry. After hours of debating, the judges have finally reached a decision. Jeg vil starte med at sige først, at du har en fantastisk personlighed, men vi har valgt, at du ikke går videre. Lige nu er I 2. Meget snart er I kun 1 tilbage. Tænk jer nu rigtig godt om. I skal være klar til at opgive alt. The moment of truth. Og vinderen med 51% af stemmerne, den nye Arla Mini Jordbær, er Camilla! Arla Mini Strawberry. A new star is born.